Hej venner, jeg ligger i Kolding Lystbådehavn, og i dag er planen at sejle til Vejle Lystbådehavn. Det betyder, at jeg skal sejle ud af Kolding Fjord, og så skal jeg under den gamle Lillebæltsbro og den nye Lillebæltsbro. Så skal jeg sejle ind i Vejle Fjord, og for enden af den, der ligger Vejle Lystbådehavn. Og i morgen har jeg et par bådprojekter. Jeg skal blandt andet have ført et kabel fra stævnen af båden, og så op til min kortplotter. Jeg har nemlig fået installeret et ekkolod, så jeg kan se, hvor dybt der er, hvor jeg sejler. Derudover så skal jeg også have installeret en ny vandpumpe, fordi den gamle er stået af. Og det er altså ret irriterende at skulle bære vandflasker ind og ud af båden hele tiden. Så lige nu, der er det egentlig bare at komme i sejlertøjet og komme afsted. Så kom jeg endelig fra Kolding Havn og er på vej ud i, eller sejler i Kolding Fjord. Og dagens tur er på cirka 7 timer og cirka 30 sømil. Og jeg tror, det bliver en ganske fantastisk tur, fordi at jeg skal sejle ud af Kolding Fjord og så ind i Vejle Fjord. Og det vil sige, at det meste af turen bliver i fjorde, hvilket betyder, eller oftest betyder, at der ikke er særlig mange bølger. Og vinden, den er der stadigvæk, så det er bare helt perfekt. Og så er fjorde altså også bare flotte, fordi man kan se land tæt på, så man kan se de haver og huse, som ligger ud til fjorden, og det er jo selvfølgelig typisk nogle flotte huse. Så sejler vi under Lillebæltsbroen, den gamle Lillebæltsbro. Og den nye kommer lidt længere fremme. Every bit of me now I can't remember. Ooh, who I am, what I like, what I do, what I'm like when without you. Ooh, should've known you're too good to be true. You don't come around here no more. Why'd you have to let me go, go, go? You don't think about me no more. Why can't I just let it go, go, go? Why'd you have to show me heaven just to leave me down in hell? Så er jeg tæt på Vejle Lystbådehavn, og den bro I kan se, det er Vejle Fjordbroen. Turen, den første 2/3 af turen gik rigtig fint. Da jeg så nåede Fredericia, jeg skulle dreje ind i Vejle Fjord, så gik det helt galt. Det vil sige, det gik ikke galt, men både vindretningen og vindstyrken var fuldstændig anderledes, end jeg havde fået en vejrudsigt, den sagde. Så lige nu, der sejler jeg i stiv modvind, og ret meget vind faktisk. Og så selvfølgelig for motor, og det var rigtig surt. Men den første 2/3 af turen var vanvittigt flot. Det var stille og roligt, der var ikke nogen bølger, og solen skinnede, og jeg så endda marsvin. Så det hele var bare sådan helt idyllisk, indtil jeg lige vendte ind i Vejle Fjord, så tog fanden med vinden og vindretningen også. Det var sådan set vindretningen, der er det værste, fordi det betyder bare, at jeg ikke kan sejle for sejl, og så sejle for motor, når der er modstrøm og modvind og meget modvind, så går det hele bare meget langsommere og bare lidt mere knap så spændende. Men nu vil jeg lige forberede til at lægge til inde i Vejle Lystbådehavn, og så ser vi, hvad der sker. Vejle Lystbådehavn er en stor og velholdt havn med plads til ca. 650 både. Flydebroerne har Y-bomme, så det er nemt at lægge båden til. Sejlerstuen, toiletter og bad er virkelig flotte og velholdte, så der er ikke meget at sætte en finger på i Vejle Lystbådehavn.
Fra 2009 til 2018 blev den kendte bygning Bølgen bygget. Bølgen er skabt af Henning Larsen Architects, der også står bag Operaen i København og Moesgaard Museum. Hver bølge er på 10 etager og består af 20 forskellige lejligheder. Gennemsnitsprisen for en lejlighed er en 4-5 millioner, og de dyreste er vurderet til ca. 10 millioner. Så blev det søndag, og i dag er projektdag. Det vil sige, at jeg har nogle ting, jeg skal have lavet. Vejret udenfor bliver meget blæsende op til 19 sekundmeter, og det er ikke noget vejr, som jeg har lyst til at sejle i. Så det passer perfekt sådan en rolig søndag. Og det er ikke fordi, at der ikke mangler at blive lavet ting på båden. Det ved alle bådejere, at der er altid et eller andet, der skal laves. Og jeg har nogle rimelig kritiske ting, der skal laves i dag. Og jeg er spændt på, hvor langt jeg når, fordi som de fleste bådejere godt ved, det er, at når man går i gang med et eller andet projekt, som man tror tager en time eller to, så tager det en dag eller to. Men lad os lige prøve at se på, hvad det er for nogle ting, der skal laves i dag. Først og fremmest, så virker min vandpumpe ikke. Og den ligger herude, eller sidder herude foran. Det er den, der sidder her. Den vandpumpe, den pumper vand ud til 3 forskellige steder. Selvfølgelig til håndvasken her, og så vasken herude på badeværelset, hvis jeg må tillade mig at kalde det et badeværelse. Og så er der også ude for enden en udendørsbruser, som man sådan typisk bruger, hvis man har været ude at bade, for lige at skylle saltvandet væk. Den skal skiftes ud med den her model, og den her model er en lille smule anderledes. Det går nok samme mærke, så jeg er meget spændt på, om det passer i forhold til størrelsen på slangerne osv. Så det er i hvert fald et vigtigt projekt. Så et andet projekt, det er et ekkolod, jeg lige har fået installeret. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde det hernede. Det er den, der er her. Og det ekkolod, der skal gå en ledning herfra, og så hele vejen igennem her. Nu har jeg lige taget sofaen, eller skilt sofaen ad. Det skal gå hernede igennem imellem, og så skal det igennem her, og så skal der laves nogle huller, og det bliver jeg desværre nødt til, fordi de huller, der er der, de er simpelthen for små til, at ledningen kan komme igennem dem. Så der skal bores huller, så skal den gå igennem her, altså inde under instrumentet her. Og så skal det gå hele vejen igennem her. Så kommer det ud her. Og så skal jeg åbne den her kabelbakke her hele vejen hen. Og så her, der går der så et hul igennem. Og så skulle ledningen meget gerne komme ud her. Sammen med de andre to. Og så skal den sættes bag på plotteren. Og det vil så sige, at når jeg så sætter plotteren til, så vil jeg kunne se, hvor dybt der er. Fordi det er det ekkolod, det kan. Det er i hvert fald en ting, der skal laves. Og så er der et par andre små ting herude. Der er mit flag, som gik i stykker i går. Den rev sig løs her, så der skal lige sættes noget nyt snorværk i der. Og så er der den her splitring her, og dem er der masser af på båden, og det er så vigtigt, at de er, som de skal være. Fordi, jeg ved ikke, om du prøver at se det her, men det der er problemet med den her, det er, når den åbner sig på den måde her, så har splitringen mulighed for at gå ud. Og hvis den ikke sidder fast, den her, og den vrister sig løs, så mister man simpelthen bagstagen her. Og den her wire her, bagstagen, det er den, der gør, at masten ikke falder forover, kan man sige. Den holder masten tilbage, så den er usædvanlig vigtig. Men jeg vil gå i gang med det første projekt, og det er at få skiftet vandpumpen. Det, der var besværligt ved at montere den nye vandpumpe, var pladsen. Der er kun ca. 10 cm imellem de to træplader, og derfor så kunne jeg ikke bruge en almindelig skruetrækker til at skrue vandpumpen ud og den nye på. Jeg havde heldigvis en skruetrækker, der lige akkurat kunne være der. Og heldigvis så passede størrelsen på slangerne til vandpumpen. Halleluja.
Der var masser af vand i, kan godt finde den, jeg skal gå ud af. Kigge på den anden her. Hvor er det herligt. Nej, hvor dejligt. Så blev jeg færdig med projektet med at trække en ledning fra ekkoloddet forrest i båden, og så hele vejen igennem båden, og så op til plotteren. Så det er bare fint, men det tog bare, jeg tror det tog 4 timer, fordi jeg skulle bruge så mange huller. Det fungerer. Jeg har lige tændt min plotter her. Jeg ved ikke, om man kan se det på skærmen, men ekkoloddet her. Så kan man se, at der er 2 meter dybt under kølen her. Så det er jeg rigtig glad for. Den har jeg savnet. Nu er de 2 ting lavet. Det eneste, jeg mangler, det er småting. Fladet skulle laves. Det er egentlig bare en snor eller noget, en eller anden form for fastgørelse. Så det er rimelig nemt. Og det andet, det er vaskebåden. Men lige nu, der er på vej op i sejlerstuen. Den synes jeg lige, I skal se. Fordi den er faktisk rigtig fed her i Vejle Havn. Og så vil jeg lave noget mad der. Så slipper jeg for opvasken. Prøv lige at se en gang, den er ikke bare fed. Og stor. Så der er sådan lidt sofa-gruppe her. Det er meget fedt. Og så ligger det selvfølgelig ud til vandet, så man kan sidde og kigge ud. Og et dejligt stort køkken med opvaskemaskine. Det er noget, som man virkelig begynder at sætte pris på, når man bor på min båd. Fordi der er ikke nogen opvaskemaskine. Og så også herude er der sindssygt flot udsigt, altså ud til havnen, ikke? Jeg synes, der er mange fordele ved at sejle i fjorde. Hvis du har gæster med, der ikke er vant til at sejle, så føles det oftest mere trygt at være i nærheden af kysten, så hvis noget skulle gå galt, er der ikke særlig langt ind. Og derudover så slipper man også for søsyge, fordi der ikke er særlig mange bølger i fjorde. Og så er der rigtig mange turbøjer, og det vil sige, at man nemt kan lægge til tæt ved kysten, og båden den vil sandsynligvis ligge meget roligt i vandet. Hvis du kunne tænke dig at se flere videoer fra mig, så er du velkommen til at abonnere på kanalen, og ellers så tak fordi du så med, og vi ses næste gang.